pengene. Hvad snakker du om? Hvilke penge? Ved du, hvad mine penge der? Nej, jeg ved ej. Kom nu for helvede! Kom nu for helvede! Nu spørger jeg dig sidste gang. Hvor fuck er de penge? Jeg ved ikke, hvor de er nu. Det var tilfældigt, jeg fandt dem. Jeg var ude og spille fodbold, det var ikke. Jeg vidste ikke, det var dine. Og det er lækkert, vi har fået ferie. Ja, det er fedt. Så kan vi endelig spille noget fodbold. Cylinder! Peter! Der er en taske herinde. Den er fyldt med penge. Hvor lækkert. Der er sygt mange penge. Hvad gør vi? Hvad skal vi gøre med dem, Peter? Du burde give dem til politiet. Nej, jeg har brug til alt muligt. Hvad nu, hvis det er ulovlige penge? Det ved jeg ikke. De finder vel ikke ud af det, tror jeg. Kom nu, mand. Du er så sølle, mand. Og hvor dumme tror du, vi er? Hvor er de penge? Jeg har dem ikke. Lad være med at skyde mig. Ja. Nu går det af med ham. Nej, lad være. Hold nu din kæft for helvede! Jeg snakkede med min ven om, hvad vi skulle gøre med pengene. Og... Okay, så ringer vi til politiet. Hej. Hej, jeg der ringer. Ja, og du er fra politiet. Ja, jeg har det her. Okay. Hvor fandt så pengene henne? Jamen altså, jeg spillede fodbold med min ven, og ja, det var faktisk lige derhenne. Jeg kan vise dig det. Altså, det var lige derhenne, under der ved huset, der skød jeg den så op. Ja, du har gjort det rigtigt. Det er skide godt. Vi har let efter de her penge rigtig længe. Så her, der kan du lige få en radio. Hvis der sker noget, så kan du ringe. Eller kalde på mig. Yes. På den der. Det er svært. Og ellers så burde du ikke høre mere fra os. Okay, tak. Hvad fanden siger du? Har du givet den til politiet? Væk herfra! Stop! Det var tid! Stop! Hvordan er du stadig i live? Den ramte den politiradio, du gav mig. Er du okay? Kom, lad os få dig op til hospitalet.